city we played. And she was just a falling star. Do you mind if I live in your soul? Do you think I could be the half of what you are? I am the running engine inside you. Kan du se din androide? Går lige op og lagt. Du skal hjem, du kan godt gå nu. Tror jeg ikke, du skal med mig? Skal vi ved? Vi skal lige tale sammen. George har bedt om at få dig hjem til Paris. Og Raven har bedt om at få dig tilbage. Skal jeg så skæres midt over, eller hvad? Vi skal da hjem til George. Raven får bare en anden model. Det ordner godt. Du er vel nok dygtig, lille Robin. Og hvor længe har du så tænkt, at jeg skal sidde her? Jeg tager fly i morgen tidlig. Du får arbejde inde på et kontor inde i Paris. Amy har brug for hjælp, så... Det er ikke noget personligt. Skal vi vide? Er du klar over, hvad du har rodet dig ud i? Du må hellere tage hjem til Paris.